Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen noget normalt Fortnite. Der kommer nye challenges, og jeg er kommet i tier 100. Har jeg en fin emote, man lige kan vise sig rundt med. Hvad den hedder, den der, hvor han leger rundt. Nå, det kan jeg lige meget. Den har jeg nok ikke. Det er jazz. Nej, den har jeg ikke. Okay. Men i dag der spiller vi simpelthen de her challenges her, sammen med Billy. En spiller med her, meget her for tiden, og der er nogen, der er rigtig glade for det. Og det er godt, fordi hun er rigtig hyggelig at spille med. Hun havde fødselsdag, da vi så optager det her. Så jeg kunne da selvfølgelig lige gå ind og skrive tillykke med fødselsdagen, hvis ikke jeg har gjort det, eller gå ind og smide hende en sub. Hun har lagt video op for lang tid siden, men hun gør det ikke så meget mere. Det kan være, hvis hun får nok subs, så hun vil begynde igen. Who knows? I don't know. Men nogen så været inden i gang med videoen. Kode kørende ind i item shoppen. Så kan jeg vil have de her skins her. Mit sjældne ind her. Og tilbage. Jeg bruger hende her ikke så meget alligevel, så det går nok. Ish. Men lad os komme til videoen. Det var den første kiste. Og skal jeg ovenpå for at få den næste kiste. Og jeg skal kille med et gråt våben. Så kan jeg bruge den nye dårlige shotgun her. Hvad skal man have det nu? Ja, det er sådan, du skal have kills med først stage det med et gråt, og så er det grønt, og så blå, og så sådan. Det kan man have med hver. Sådan der. Hæft, de larmer de her, mand. Han er død. Det er selvfølgelig et gråt våben. I hvert fald. Er det en med dig? Ja, jeg er som chest. Nå, okay, yes. Ja, jeg tror, jeg smider min grå af min grøn AR for en grå AR. Så kan jeg få et kæmpe med den. Ja. Okay, har jeg fundet en kiste? That was the last one. Jeg kan en kiste mere. Overskud. Overskud, mand. Wait, han kæft, det så mærkeligt. Nice. What, det så mærkeligt der. Han glitsede. Ja, her er en. Okay. Nice. Godt, du lige flækker. Third party. Jeg prøver bare at få min den her grå ære. Det er måske ikke lige det bedste. Han er low. Oh. Jeg kommer aldrig med den her grå ære. Jeg har bare håbet på dem med en grå AR, det er nok godt. Kæmpe laser han er her med, au. Nå, lige det. Nå, jeg var i gang med at gøre en anden. Ja. Ah, okay. Her var jeg til at ramme der. Beta mig til en trap. Eller ikke. Hvad? Nej, men jeg fik... Du snakker lige en game. Love you! Vil du have noget? Love's great! Best friend! Så kom her! Der er en her. Jeg vil bare gerne dø. Oh my god! Jeg vil jo bare hjælpe mig gamle. Wow. Oh my god. That's a little funny. Du har en bag for 10 HP. Vi er kæmpe i synk. Det er i hvert fald mig. Ja, også mig. Jeg er bedre end en drumgun, åbenbart. Jeg synes, du ser død ud. Det er som, der er en imellem os. Ja. En med vinger. Stop! Og så kan du få lige lov til at kaste den der. Og det er heller ikke, når du bliver ramt af dem. Lige besøg her. Ish, der er en kiste også, hvad? Hvis det ikke. Hvorfor kan jeg ikke ramme ved? Åh, hvad? Wait. Hej! Oh my god, oh my god, stop up! Oh my god! Wow. Jeg hader det her spil lige nu.
Nej, nej, nej. Hvorfor er det ikke en grå tag? Kan jeg få en grå tag? Jeg kom i 1000. Kæmpe fortjent. Jeg kom i 1082. Hvad er det ikke? Hvad er meningen med det her backbling der? Nej. Faktisk ret grimt. Træk. Funny. I'm hilarious. You sound like you have been fun as well. Yes, well, yes. Yes. Jeg har fundet en fortbite. En fortbite? Ja, herinde. Okay. Godt valgt af mig, var han lige der. Igen. Fuck, du er langt væk. Hvordan fanden er du kommet der over det? Fast. I'm serious. Det må man sige. Spændt kommer. Kommer en combat. Okay, godt, det bliver farligt med en god tag. Yeah. Og 20 mats. Ej, hun... Okay, hun har stinget også mig, men hun har også stinget. Ja, hun er low. Hun er low. This is mine. Hun er nu mere low. Dang. Hun er in the HP. Hvorfor er hun død? Der er ingen mats. Det er kæmpe uheldigt. Jeg vil lige spleefe hende lidt. Vi prøver. Nej, ja, det er jo sådan lidt uheldigt at spleefe hende en tand for meget der. Oh my god. Jeg dropper den tand. Den kommer af sig selv på et tidspunkt. Det bliver ikke i dag. Der er et medkit til dig op. Vil man bygge noget mere på den der? Hold da gift. Den har fået et ordentligt ben på nu. Ja, det er fandme en stor robot. Okay, den lidt længere hen. Der. Yes. Hvis I siger, der var billfight, men det var den der fisk. Ja, det tror jeg også ikke siden. Skal jeg sådan lande på det? Kan jeg ikke lige flyve lidt? Skal man lande på den? Wow. Ja. Nej, wow, du skal sådan en halv meter over den. Jeg lander også. Det er et flæk game med mig, det her med 0 kills. Wow, the lord. Ja. Øj, den har jeg da også den der. Okay. Stop for... Yeah, jeg havde det spillet. Yes, en grå SMG. Kæmpe nice. Kæmpe joink, mand. Jeg har en grøn drum gun herovre. Kom tilbage, du har 1 HP. Kom tilbage til mig. Jeg ønsker kun dig. Okay, nu har du et HP. Hvad fanden? Hvorfor er du ikke død? Oh my god. Okay, så bliver jeg snipet. Jeg hader det her. Der er ingen match. Amen, for god dag. Den ene er ramt for 88. Sådan den her er ramt for halvt HP. Han er halvt HP. Wow. Og så har den stak af, han har 3 OP. Hvorfor kan jeg ikke bare få et f... Så og så. Stupid game. Han er hvid. Ja, yeah, I know. Fuck, ikke finally! Med en grå pistol. Tak. Det var slet. Så jo. Når du fight. Der var en, der sad og ventede på bussen på færgen. Åh. Oh. Nej, han er lidt nødt. Han ved. Ja, jeg er lige lidt bagud. Se, det er ikke fint. Og se, du er lige ved siden af bussen. Og han venter, hun var klar, så han er klar til dig. Ej. En ramt 75. En lige om lidt nok. Kæmpe godt, Kåre. Han er nok. Han ved. Nice. Så er det min tur til, Jørgenke. Ja, det er nu er det blevet min tur. Det er finally. Jeg har en her. Nice. Han er svensk herovre. Jeg har ham 100. Han er død. Nice. En knocked up. Ja, ja. Op, op. Jeg sætter lockdown. Okay, laser much. Første. Ja, først. Ej, jeg fik ham. Hvorfor fik jeg ham? Nice. Oh. Upsi dasi.
Ja, jeg kan ikke nå at tage mænd, kan jeg? No. Nej, jeg kan ikke trykke på noget. Du er simpelthen god til det. Ja. Det gik helt fint, det her. Han er virkelig lov. Prøv en overskub, man har. Oh my god, hvad fanden har du gang i med? Bitch ass mutter fugger. Jeg er lige her med min... Vi skal have et grønt kød. Nå, ja. Det skal jeg da ikke også. Bam er jeg! Nice. Det var så mig, der skulle have det. Mm, yes. Den har jeg gået ud igen. Nice. Kæft, den går til at skade bare ingenting. Jo. Gemme først. Også nok en over øst. 200, okay. Jeg har et launchpad, hvis jeg bare skal ind over dem. Åh, oh, fuck, de var væk over mig, okay. Nej, det var de ikke. Og så er der mere end et hold, for der var to over mig. Der var en ekstra fuck. Okay, ja, der var to over. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg synes om det her 1000 skin. Altså... Jeg synes, det jeg har brugt mest, som har været der. Det er klart. Hvad hedder hun? Lox. Men det er også fordi, det er P-skin. Men det er det, altså... Det kan godt være, han ligner lidt til 100 skin, når den er fuldt opgraderet, ikke? Men... Altså, det er heller ikke federe. Blå vending. Kunne det ikke være en blå combat dag til mig? Der er en lille combat her. Det, ja, det bliver den. Angle 1. Joik. Hvordan ser det egentlig ud? Den. Den blev simpelthen også taget af stormen. Okay, fanden. Der ligger en blå combat eller andet sted. Det kunne være lækkert. Kæmpe tak. Ja. Thank you. Okay, jeg ved ikke, du fisker fra før. Du er syg i hovedet, mate. Det kan man da dø af alt muligt. Jo, lad os lige nok de der. Der var han, ikke? Åh, fuck, hvad er det her? Wait a minute, chill. Yes. Det er farligt, det der, du. Er der ikke en her også? Hvor er en der, så? Hvorfor min mus, den sidder fast? Min ledning sidder fast? Ah, sådan der. Hvor er det irriterende. Så lige kunne ramme min skud ordentligt, det kunne være super. Sådan har vi hørt en. Wow, selvfølgelig rammer han mig. Åh, oh, fuck. Okay, ja. Det er selvfølgelig lidt. Det er selvfølgelig rigtig unlocket, det der. Det havde jeg ikke lige set. Yes. Chill out. Oh my god, det var irriterende. Jeg skal lige bruge den her, og så skal jeg over på dig. Hej. Du har sikkert en shotgun, men who cares. Ja, det har du. Jeg rammer ingenting. Okay. Super. You can run for me, bitch. Ja, det var fint. Det var også lille af våben. Ej, det er faktisk perfekt, det havde jeg lige tænkt over. You can run for me. Well, you tried. Du er strong, minigun. Han har godt have en combat. Hvad vil han med mod minigun? What do you want to do? Det er meget skægt, det der.
I like it, I like it, I like it. Jeg skal lige prøve at kigge på ham her. Ja. Det er kraftame. Nogle store ben. Det er ikke en drone det der, kan man skyde den? Nej, kan man ikke. Oh, wait, what? Wait, what? Hvad så? Ui. Den siger som en drone. Jeg kan ikke gøre noget ved den. Hvis jeg hopper ned her, så dør jeg ikke i forhold damage. Nej, okay. Jeg trykkede space. Oh my god. Nå, ja, yeah. Fair nok. Jeg skal jo lige vel have et game mere. Jeg trykkede space. Men det gad spil var ikke ekstra. Fedt. Ej, second stage. Det er jeg også bare glad for. Okay. Oh, healing. I need healing. Det er selvfølgelig uheldigt. Er du healing til mig? Du er bandage. Tak. Det er jo ikke langt vej imellem dem, kan man sige. Heroppe måske. Næh. Kig os ned i den her skov. Ind i det her skur måske. Ja, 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 ja. Ja, det er også. Og for der kan man ikke bygge, okay. Cool. Og den anden, okay. Nej, har jeg set, mate. Okay, det kan sgu da være fuld. Hvorfor rammer de der skud ikke? Jeg fik stadig ikke noget kill med det der dumme. Oh my god, hvorfor rammer det? Der er firework. Joink. Og sådan der. Så skal jeg bare få noget guldvåben. En deal. Hallo. Thank you. Thank you. Finally, I am done with my challenges. Det er en kæmpe akavet fight, det der. Som jeg selvfølgelig ikke kan finde ud af. Hvordan fanden? Jeg har nødt til at sætte en ramp og en gummitrap. Okay. Jeg kan ikke meget liv tilbage. Ja, det er sgu ikke lige min dag i dag, men jeg fik klaret de sidste challenges for uge 9. Så det vil sige, at der kun er en uge tilbage. Og så har jeg fået den her fine pickaxe. Ja, den der meget grineren. For at klare de der raketter. Det er noget mærket. Unloading screen. Nummer 9. Og der er simpelthen en secret battlestar. Som jeg ikke rigtig kan bruge til noget. Ja. Jeg går ud fra, at man skal ikke hænge op på det. Er det ikke inde i Mega Mall? Der står sådan en bil. Lige når man kommer ind af hoveddøren. Det går jeg ud fra. Ja, den skal jeg ikke bruge til noget, for jeg er i 10-100. Så jeg kan ikke, altså, jeg tror man får XP ved at samle den op, så der er ingen grund til at samle den op for mig. Yes. Men uanset hvad, hvis I kunne lide den her lille video her, så må jeg da gerne lige smide den en like. Et like equals et... Det ved jeg sgu ikke. Lær at ramme med din fucking våben. Ej, er det dumt. Det er simpelthen så dårligt. Ja. Jeg kommer til at tons ind i samme... Alt for mange fight med gråt våben, for jeg ville have klaret den. Det skulle jeg bare lade være med. Ja. Det er godt, jeg havde en til at hjælpe mig. Nå. Yes. Men vi ses bare næste gang. Where is it at? It's there. Bye.